Jeg har YouTube, jeg vil gerne samle en side på en her. Og jeg har stopper. Okay. Jeg skal ændre den i. Ja, okay. Og vi har den på 0. Okay. Og jeg har en samle den side der. Okay. 1, 2, 3, nu. Okay, nu kan jeg så ikke lige se det, men der står altså 53 sekunder om at samle den her side. Ja. Ja, I skal kigge på min nye video. En af mine venner, der samler min video. Linket kommer der. Og ja, det er det.